Kyklopen blændes linje 371 til 436 i Odysseen. Gruppen består af Søren, Rasmus, Lassen og Svend. I tekststykket sker følgende, at Kyklopen falder i søvn i en fuldemands ros, hvorefter Odysseus iværksætter ham og hans mænds flugtplan, som består i, at de vil blænde Kyklopen med et træpæl, som de laver, mens han sover. Efter de har blændet Kyklopen, fjerner Kyklopen i ejerskab sten, som før blokerede deres flugtvej ud af hulen. Og Odysseus og hans mænd bruger nu Kyklopens får som flugtmulighed ved, at de spænder sig under neden fårenes bur. I dette tekststykke er der eksempler på sproglige karakteristika, som meget ses i Homers tekster. Den ene er i vers 372, hvor der bruges adjektivet altsbetvingende, som er et prydadjektiv. Prydadjektiv er generelt karakteriseret ved, at det er et længere form for tillægsord, som gerne består af flere ordled. Herunder i det her eksempel alt og betvinge. I vers 411 bruges der et patronymikon, kroniden, som refererer til Zeus. Der er to homeriske lignelser. Den ene er fra vers 384 til 388, og det er som beskriver den måde, hvorpå pælen blænder Kyklopen Polyphemos. Og en anden lignelse fra vers 391 til og med 394, hvor Polyphemos' øje beskrives, mens det blændes. Det var rigtigt. Pause. Udover tekststykkets sproglige karakteristika, ser vi i det tekststykke også især, eller Odysseus snilde kommer især til udtryk, og det gør det blandt andet efter Kyklopen i ejerskab skriger, og de andre kykloper på øen ligesom kommer ham til undsætning, men hvor at Odysseus i tekststykket forinden har narret Kyklopen til at tro, at hans navn er ingen, så hvad Kyklopen han ender med at skrige, hvorefter efter de andre kykloper spørger, hvad der er galt. Det er, at ingen vil slå mig ihjel, og ingen er voldelig mod mig. Og ja, de vælger så at tro, at der ikke er noget galt. Så han er Odysseus er godt og grundigt narret Polyphemos, og vi ser igen et eksempel på Odysseus snilde under flugten, hvor at i stedet for at sådan, tage the run ud af hulen, eller hvad man kan sige, så vælger de at bruge fårene som flugtvej. I vers 410 til 412, når kykloperne svarer Polyphemos og tror, at der ikke er noget galt, så tror de, at han er blevet ramt af en sygdom. De siger, at kroniden har givet ham sygdommen. Og selvom kroniden både kan referere til Zeus, Poseidon og sådan set også Hades, så er det meget sandsynligt, at det refererer til Zeus. De siger derefter, at han skal bede til Poseidon, som er Polyphemos' far. Og i det, at de bruger tillægsordet stærke til at beskrive Poseidon, og i det, at de går ud fra, at Zeus er den, som har givet Polyphemos sygen, så kan man tolke det som om, at kykloperne ser Poseidon som en stærkere og bedre gud end Zeus.